afdeling 10, Sjælsø Vænge, med 40 boliger med 2 og 3 værelser fordelt på rækkehuse i 1 eller 4 forskudte planer i udkanten af Birkerød. Rækkehusene er opført i 1995 og er placeret om et fælles gårdrum med fælleshus og legeplads. Afdelingen er omgivet af store grønne fællesarealer med buske, træer og levende hegn. Kontakt dit boligselskab, hvis du har spørgsmål.